videobloggen. Jeg sidder lige her og vil lave en hurtig vlog til jer. Jeg vil bare fortælle, at I måske tænker, det er noget tid siden, jeg har lavet en video. Og det er det også. Jeg har ikke følt mig super inspireret til at lave en eller anden video. Så jeg havde egentlig tænkt på, om I måske kunne komme med nogle kommentarer eller nogle idéer til, hvad I synes, jeg skal videoblogge om. Jeg har jo lavet min hårstyling video, og så har jeg lavet en video med nogle ting, jeg havde fundet af min mor, sådan noget gammelt vintage noget, som jeg fik okay respons på, synes jeg. Og så jeg tænkte egentlig på, om I måske kunne have nogle idéer, for jeg vil ikke lave noget overflades, hvis I ikke synes, det er spændende og sådan noget. Så nogle idéer lidt vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Så bare smid en kommentar nedenunder. Så var det egentlig bare lige en video til at fortælle, at jeg er stadig, og jeg vil stadig gerne videoblogge, og jeg vil gerne have det op at køre. Så ja, hej hej!